Det er lige meget om det regner, bare at vandet det er perfekt, så vi kan få det mest optimale ud af det. Mads Fischer og Frederik Taulbjerg er i gang med træningen. De er vant til at arbejde hårdt, men de er også vant til at vinde. Sidste år vandt de guldbarreprisen i Region Midtjylland. Det er rigtig rart at blive set, også i sådan en lille sport som roning, at, at andre lægger mærke til det, at man har nogen, som ligesom stemmer på en, selvom det er en mega lille sport. Så dygtig bliver man ikke uden en god portion arbejdsmoral, og der lægges mange timer i det om ugen. Det at vinde en pris er jo altid en stor anerkendelse, og selvfølgelig er der ovenikøbet en økonomisk gevinst med, som gør, at man måske har lige lidt flere muligheder for at gøre nogle ting, man måske ikke havde. Så det kan man kun glæde sig til, hvis man får sådan en pris. Vejen til succes har for Mads og Frederik været brolagt med mange tidlige morgentræninger og mange lange og hårde dage. Det er støtten for omgivelserne og de små succeser, der driver dem fremad. Det gør bare, at man er ekstra motiveret til træningen og sådan noget. Det er også smittet af på de unge her i klubben. Jo. De ser, at okay, de store de vinder den her pris her, og derfor tænker de, okay, nu skal jeg også lige give den en ekstra skalle. Tom stiftede i 2012 guldbarreprisen for at hylde dygtige danske sportstalenter, og det er ikke kun de kendte fra TV. Over 600 talenter blev indstillet, og over 6.000 stemte med på Toms Facebook-side. Da jeg på et tidspunkt skulle tage en beslutning om jeg ligesom skulle gå all in på sporten, jamen der er jo nogle ting, der trækker i hver sin retning. Men i dag er jeg selvfølgelig super glad for, at jeg gjorde det, og jamen, jeg havde måske også den opbakning, der skulle til. For opbakning og støtte kan være afgørende for sportstalenter, og her opfylder guldbarreprisen sit formål. Prisen bliver uddelt til 5 vindere, en i hver dansk region, der hver får en check på 10.000 kroner. Alle kan indstille talenter inde på Toms Facebook-side, og senere i forløbet være med til at stemme på, hvem der fortjener at blive fejret. Personligt der har det i hvert fald betydet, at man får ligesom et boost i hvert fald til også at få at vide, at der er andre, der ser, hvad man går og laver, at man ikke bare sidder alene på søen om det. Mads og Frederik fik sidste år lidt mere at smile af, da tusindvis af danskere pegede på dem som en af vinderne af guldbarreprisen. Og juryen var enig og sendte en check på 10.000 kroner.